har også. Har I mere Nutella? Er I gået tør for Nutella? Nej. Hvad? Nej. Ikke endnu? Prøv at se, hvad jeg er going til at vente. Nu er det inde på forsvaret. Må I mærke den fødder? Hallo? Hallo? Se, mormor, du må ikke gå ind foran fjernsyn. Tejs. Husk det, mormor. Hvor kan jeg finde tørre sokker til dig? En stat. Er det det første? Og mormor, du må ikke gå hen foran fjernsyn, fordi jeg faktisk vil optage. Tejs. Du skal sørge for, at du ikke bliver våd, så du bliver syg til, hvis du er på ferie. Altså det her er ikke sådan noget hjemme nogen, dem her. Og kig på radaren, så kan I se den røde prik. Ja. Det skal du sørge for. Fødderne, de må ikke blive kolde, Tejs. De må ikke. Vi skal ikke have nogen til at være syge, når vi skal afsted på ferie. Vil lov mormor at lade være med at smadre så meget, så det bliver så syge. Nu bliver jeg heldigvis frostvejr. Så der ikke er så smadret. Hvad siger de til at få jer ind derhen, når jeg er så måge? Han gik så godt nok ikke ind, jeg hentede ham. Nå, og Magnus også ude at lege, de blev. Ja. Han var mere beskidt. Er det rigtigt? Ja. Hvad har I sådan en konkurrence om, hvem der kan bedst? Hvor du skal til? Det ved jeg ikke helt. Der er altid teksten der. Det hedder teksten, de skriver sin egen hedder. Hvor har du gjort af de både som om